Emnet er sund fejlkultur, og lige inden vi går videre, så laver jeg lige sådan en hurtig brugerundersøgelse. Hvor mange herinde har lavet fejl? Okay. Fedt. Fedt, I er så hurtigt. Det kræver mod at dele sine fejl, og det kommer vi lidt ind på, så det synes jeg, det er rigtig, rigtig dejligt at se, at der er nogen, der tør allerede, og I melder ud. Vi har jo alle sammen lavet fejl. Formålet med dagen, det er, at vi skal snakke lidt om værktøjer til opnåelse og bevarelse af en sund fejlkultur. Hvis vi kan skabe den her psykologiske tryghed for eleverne blandt andet, og i det hvad skal man sige, forum vi er i, så er der mere åbenhed for at kunne indrømme, og hvad man tænker, og hvilke fejl man har lavet, og så kan man dele den. Så psykologisk tryghed, det er fundamentet. En bonuseffekt så over længere tid, det er, at man får det mentalt bedre også. Til gengæld så performer man også bedre, når man har den der psykologiske tryghed. Min baggrund, det er, at jeg er født i 66, og så jeg bliver 58 i år. Så bor jeg i Vejle, gift med Maria. Maria, det er min anden kone. Vi har snart kobberbryllup. Så kan man spørge, var den første så en fejl? Vi har en hjemmeboende teenager. Min baggrund er 30 år i forsvaret, hvor jeg først blev uddannet elektronikmekaniker, og der lærte jeg jo at finde fejl. Det var ligesom det, der var opgaven. Og så blev jeg uddannet helikopterpilot, og så for 10 år siden, 2014, der gik jeg ud i det civile og blev ansat på lægehelikopteren og flyver derude i dag og er aktiv derude. Jeg havde været på skole 1 år, havde vagt i Vedbæk-bunkeren under den kolde krig, og jeg var computermand, så hele det der computerrum var mit ansvar hele natten, og jeg anede jo ikke ret meget om det. Men min chef, han sagde, du skal bare gøre det bedste, du kan. Og så kom min skulder ned, for det vidste jeg kunne. Jeg kunne gøre det bedste, jeg kunne. Og så hvis det er, at du har nogle spørgsmål, og du møder en mur, så ringer du bare, uanset hvad tid det er på natten, så kommer min skulder endnu længere ned. Og så hvis det hele ikke virker, og det brænder sammen, så er der en flyvestation i Skrydstrup, der kan det samme. Så jeg var fuldstændig rolig. Så den kultur har jeg været vant til, heldig. Jeg har været heldig, at sådan har det været for mig, også i hvad skal man sige, flyvevåbnets flyvesikkerhedsregi er det samme. Vi hvert kvartal fik vi sådan en rapport over alle de der uheld og nærved ulykker, der var. Og der kunne man bare sidde og sige, ej, hvor er det dumt, men det kunne jo også have været mig. Så jeg er simpelthen inficeret af alt det her, og selv på højt niveau, der er det den samme sunde fejlkultur, der gør sig gældende for, at man kan performe. Så har jeg skrevet jazzmusiker. Hvorfor har jeg skrevet det? Det er fordi, jeg har 2 passioner. Det er flyvning og jazz. Så mit band hedder selvfølgelig Flying Jazzman. Definitionen af CRM, det er, en af definitionerne er et managementsystem, som tager alle ressourcer, vi har til rådighed, med i spillet. Så vi har noget udstyr, har vi procedurer, og så har vi mennesket. Det er de 3 ting. Og formålet med CRM, det er flight safety, og så forbedring og forbedre flyvning. Men det er flight safety, der er motivationen til at gøre det. Hvordan virker det så? Vi udnytter de menneskelige faktorer. The human factor, som bedst optimerer menneskelig ydeevne, og som minimerer menneskelig fejl. Christian var også inde på, at vi kan ikke undgå fejlene. Så de kommer, men vi vil gerne minimere det. Hvis vi tager det for en almindelig luftfart, så kan man tage en hvilken som helst flytype. Lad os bare sige en Airbus 320. Så har vi udstyret. Så har procedurerne. Det er det samme, uanset hvilken land du er i, hvilket selskab du flyver med. Det, der gør forskellen, hvem I helst vil flyve med, det er menneskerne, der er ansat i det her firma. Kulturen. Tænker I, at de overholder alle procedurer? Og hvad hvis der sker et havari, kan de så alle deres sikkerhedsprocedurer? Så udstyret det samme, procedurerne det samme, men det er menneskerne, der ligesom der er afgørende for succesen. Og det samme gælder på operationsstuen. Over hele verden det samme udstyr, samme procedurer, men det er menneskerne, der afgør, hvem
I gerne vil opereres af. Hvordan er deres dagsform den dag? Hvordan er deres uddannelse? Hvordan er klimaet på operationsstuen, hvor I ligger og venter på, at nu skal I have et eller andet kritisk? Så tænker jeg også, at I vil gerne have, at det der fejlkulturen, den er god. Og jeg kan lige nævne som en sidebemærkning, at en professor fra Harvard, Amy Edmondson, som har opfundet begrebet psykologisk tryghed, hun startede sit studie for mere end 30 år siden, hvor hun kiggede i USA. Så siger hun, der er nogle hospitaler, der rapporterer masser af fejl. Og så er der nogle, der ikke rapporterer ret mange fejl. Det må være der, hvor de rapporterer masser af fejl, der er værst. Fordi det er jo der, hvor der er flest fejl. Så det gik hun ind i det der studie, og så fandt hun ud af, at det var jo ikke tilfældet. Det var faktisk der, hvor de rapporterede alle fejlene, at der var størst succes for en god operation. Hvad er holdning til egne fejl og til andres fejl? Hvordan, når vi selv laver en fejl, hvordan har vi det inde i? Skidt, ja. Er der nogen, der har det pissefedt og siger, hey, jeg skulle lave en fejl? Du begynder hurtigt at forklare, hvorfor det gik og det er en god forklaring på, at det lyder rationelt. Ja, præcis. Mennesket har en tendens til, hvis vi oplever en fejl, så er det altid noget udefra. Det er ikke os selv. Der var en eller anden udefra kommende faktor, der var årsagen til det her fejl. Hvad med, når andre laver fejl? Når vi står her og kigger på andre, der laver fejl, hvordan har vi det så inde i? Hvad? Så ser vi bedre ud. Ja, det kan man godt sige. Nu skal vi lave et musikalsk eksperiment. Nu skal I nemlig lytte på den her bærbare her. Og så skal I, ligesom dem her, så skal I række hånden op, når I hører en fejl. Jeg kan se en harmonika. Ja, der var ellers nogen, der var hurtige. 4, det var godt. Det var I fører på point. Er I klar? Ja, der var allerede en. Hvad hørte du? Hørte harmonika. Du kunne høre en harmonika, det var også en fejl. Hvorfor tog han en harmonika med? Det var den største fejl. Ja, okay, I er godt nok skarpe. Det er jo næsten alle sammen, der hiver fingrene op her. Så er vi over i det der med forventninger. Hvad forventede I? I kender melodien, og så lige pludselig kommer der en skæv tone. Prøv igen. Er I klar? Der er ingen, der regner. Ja? Der var mange fejl, eller hvad? Ja, jeg tror faktisk, du var varieret over time. Præcis. I er sindssygt skarpe, altså. Men det er lidt med det der med forventninger. Hvad forventer vi, og hvad kommer der ud? Hvad er udfaldet? Og den første tone var så skæv, at de næsten alle sammen kunne høre, at det var i hvert fald ikke rigtigt. Og nu er det heldigt, at jeg er jazzmusiker, så alle de der skæve toner, der kom bagefter, den kunne man godt acceptere. Men hvis jeg nu har sagt, at jeg var klassisk, og jeg gået i gang med et klassisk stykke og spillede det, og så... Men hvis vi nu i den her scenarie definerer en opgave, jeg skal kunne gå uden at falde eller snuble, og hvis jeg snubler, så er det en fejl. Det er den simple opgave. Så hvis vi nu kigger på sådan en baby, hvad forventer vi så? Masser af fejl. Det er faktisk en forudsætning for, at babyen kan lære at gå. Det er op og ned, op og ned. Hvad med ham her, teenageren? Går med mobiltelefonen. Forventer vi, at han fejler? Yes. Det er, der er i hvert fald der er sandsynlighed for det. Hvad med ham der businessmanden, der er ekspert? Han har gået i hele livet, og han går med rang ryg. Hvad forventer vi med ham? Kan det ske? Det kan det godt. Det, der er interessant at sammenligne med de her tre, det er, hvordan håndterer de den her fejl? Hvordan ser babyen på, når babyen snubler? Hvordan tænker babyen? Op igen. Ham her? Ja, præcis. Og så ham der eksperten, der har styr på det hele. Han har en milliardforretning, og det er pinligt.
Præcis. Så er der lige pludselig noget ego, der kommer ind over. Hvis nu babyen ser ham der forretningsmanden falde, hvordan ser babyen så på ham forretningsmanden? Ja, præcis. Bare op igen. Op igen. Hvordan ham forretningsmanden ser babyen falde, hvordan ser forretningsmanden så på babyen? Ja, naturligt og sødt. Så det er egentlig et mindset i, hvordan håndterer vi vores fejl. Fejl og følelser. Hvad er det, vi egentlig oplever, når vi fejler? Damn. Hvad? Ja, vi ærger os. Ja, ærgelse. Skyld, ja. Skyld og skam, og det er jo nogle voldsomt tunge følelser at gå med, og det afhænger jo lidt af, hvad effekten af den fejl, der så er. Hvordan reagerer omgivelserne på, når vi laver fejlene? Vi kan tage det på jeres arbejdspladser også, hvordan det kan være kollegaer, hvis man kommer og indrømmer en fejl, bliver du mobbet, eller din chef bliver du talt ned til, når du kommer og fortæller din fejl, eller bliver opdaget. Hvordan er kulturen? Og der er det altså meget, meget bedre at være i et miljø, hvor man ligesom anerkender indsatsen frem for at holde fast i fejl og så nedgøre folk. Og så er vi tilbage til den psykologiske tryghed. Det næste, vi skal snakke om, det er human performance. Hvis vi snakker batteri, hvis I skal angive jeres energiniveau nu i procenter fra 0 til 100, hvor ligger I så? Lige nu? 90? 100? 70? 30? Ja? 89? Han har en app, der siger 89. 62? I er virkelig skarpe. Så det er lidt individuelt. Jeg ved, der er nogen, der kører fra København af, de er måske længere nede. Der var en, der sagde 100%. Hvad var det? Ja. Og hvordan? Du er bare i topform. Ja, det synes jeg. Fordi omkring midter, der sker ja. Alt op til midter, der er løb, og så kommer jeg. Yes. Det er super stærkt, og det er godt. Det er god selvindsigt. Og det, der er min pointe med den her, det er, vi har svært ved at vurdere selv, hvor er vi. Og der har jeg et eksempel også fra mit arbejde, hvor vi har jo sådan hviletidsbestemmelser. Vi må operere i 14 timer duty-tid, kalder vi det, inden for 24 timers vindue. Det her eksempel, der var jeg på vagt på Ringsted, og på vej hjem fra Rigshospitalet, der ligger vi på 13 nummer 40, og når vi lander, sætter skiene på Ringsted, så vil vi lige være gået over 14, og så er vi dømt ude. Og så briefer jeg lægen og HSM'en, siger, vi går ud, når vi kommer hjem. Men hvis vi får en tur nu, må vi lovligt gerne tage den. Men kan vi det? Så skulle vi lige pludselig vurdere os selv. Kan vi det? Er vi i stand til det her? Og så ville skæbnen er på kort finale. Bevidnet hjertestop i Holbæk. 52-årig mand. Det er jo vigtigt, at der kommer en læge frem ret hurtigt. Så jeg siger, vi lander, og så kigger vi hinanden i øjnene, og så tager vi beslutningen. Så vi lander, og så shotter vi ikke ned, fordi så er vi stadig på mission. Og så kigger vi lige rundt, siger, er vi i stand til det her? Vejret er super fint, det er dagslys, der er ingen skyer, og, så vejret er super fint. Og så bliver vi enige om, det kan vi godt. Så vi flyver 8 minutter op, lander op. Skadestedet, det er et ældre villakvarter, en lille bydel uden for Holbæk. Vi kan ikke komme ned lige ved huset, men der er en boldbane, som der typisk er sådan nogle steder. Og der kommer ind, og så ned mod boldbanen, vi skal egentlig bare bruge 20 gange 20 meter, og en boldbane, den er jo 100 gange 100. Så vi kommer ned. Så jeg kommer tættere på, så ligger der sådan en EU-palle. Så okay, jeg skal ikke lave ulykker nu, hvor jeg faktisk er ud over de 14 timer. Så det er sådan en risikovurdering.
Ja, det kunne det sagtens være, hvis jeg var gået ned med den, men jeg bliver så ligesom overforsigtig, fordi nu er jeg jo helt ude på grænsen til her. Jeg flytter mig langt længere væk, end jeg ville gå, hvis vi har været på 8 timer. Så de skal måske gå 50 meter længere hen til patienten. Ikke noget problem. Vi lander, og HCM og lægen stikker af og går over til, hvor ambulancen er fremme. Og der kan jeg mærke, at jeg sidder der alene, rotoren er kommet ned, der er stille. Så bliver jeg sådan helt... Ligesom om det der adrenalin, der var ligesom at hæppe gang i mig, det forsvandt. Og der blev jeg sådan lidt, okay, nu kan jeg mærke trætheden. Og da de så kommer tilbage, patienten overlever desværre ikke, kommer tilbage, og vi flyver hjem. Og så kan man så sige, jamen hjemflyvningen, hvor der ikke er noget adrenalin, hvor skarp er jeg der? Og det er faktisk det farligste sted på HEMS-missioner, det er hjemflyvningen. Enten fra sygehuset eller fra skadestedet, hvor der ikke er noget på spil. Da vi så kommer hjem, så debriefer vi, og det vi alle sammen oplevede, det var, at vi havde vurderet forkert. Vores egen præstation havde vi vurderet forkert. Så der er noget med fysisk træning giver et mentalt overskud. Og de fleste af os har en holdning, eller de fleste danskere har en holdning til træningsprogrammer og gøre et eller andet, og det kan, der er ikke noget, der er for lidt. Altså en gåtur, det er jo bare, man holder sit krop lidt i bevægelse, så har man fysisk. Men hvordan træner I jeres hjerne? Nu er vi lidt inde på, at det er faktisk den, I bruger mest, når I flyver. Mere i forhold til fysisk. Men hvordan er jer? Gør I noget for at træne jeres hjerne? Jeg læser bøger. Læser bøger? Skak? Yes. Forsøger at banke fruen i brætspil hver aften. Brætspil? Ja. Så bare det, I er bevidste om, at den her vores processor, den også bliver holdt i gang, er en vigtig forudsætning for det, I beskæftiger med. Vi er aldrig 100%. Jeg ved godt, du er kl. 12, men i virkeligheden er vi måske aldrig 100%, fordi vi har altid noget med bagagen. Det, der er værd at lægge mærke til her, det er, at hjernen, altså den mentale energi, hjernen bruger 20% af kroppens energi. Det, I skal gøre nu, det er, at I tager jeres blok, og så slår I en streg henover. Og så skriver I plus og minus. Og så skal I beskrive, hvad er det, der øger jeres performance. Hvad er det? Og I behøver ikke engang kun at kigge på svæveflyv. Det kan være alt, også på jeres job. Hvad er det, der får jer til at yde bedre som mennesker og performe bedre? Og hvad er det, der hiver den modsatte retning? Det skriver jeg simpelthen på hver sin side. Hvis vi kigger på listen her, så en af de ting, der påvirker folk, det er den her med bagagen hjemmefra. Hvad foregår der i familien på nuværende tidspunkt? Så er der økonomi. Hvis man for eksempel har været skilsmisse, så nogle af os har prøvet, og der er noget økonomi, står med et hus, der skal sælges og alt muligt andet, eller altså hvis man har rigtig god økonomi, så er bekymringerne mindre, end hvis man ligesom kæmper for det også. Så det kan gå begge veje. Sygdom, fysisk ens selv, men også ens venner, pårørende, familiemedlemmer. Træthed har vi været inde på. Sult var der også en, der nævnte. Hvis I er ude i 9 timer, kun har kiks med, så er det også noget, man skal lige sørge for at fylde op fra starten af. Det I skal gøre nu, eller det bestemmer jeg selvfølgelig selv, men det I har på jeres papir nu, det er jo det, der driver jer. Og så er det, der hiver jer ned. Så det kan I bruge til selvreflektion, og I kan jo tage den med hjem, den her sæde, og så kigge på den næste gang, I skal ud og flyve. Og så hvis I gerne vil øge jeres performance, så skal I bare have mere af det, der står på plussiden. Og mindre af det andet. En episode fra mit eget liv, det var, at jeg var på vagt på Skivebasen, og der dækker vi sådan Midtjylland, og der vi fløjet hele dagen, og så fik vi en tur, hvor vi lander på Skype sygehus kl. 1 om natten og afleverer. Og da vi har afleveret, så får vi et opkald fra AMK, som siger, kan I tage en patient fra Samsø? Og på det tidspunkt, der kunne vi ikke tanke, det kan vi i dag. I dag kan vi tanke på Skyby.
Der kan vi fuele, men det kunne vi ikke her. Så vi havde jo allerede været i gang og brugt brændstof, og nu er vi på platformen. Så det vi skulle beslutte, det var, havde vi brændstof til at flyve til Samsø, komme tilbage og så nå hjem til Skive. Så vi kigger, jamen det kan vi godt. Vi sætter kursen mod Skive, og så har vi en GPS, der siger, hvor lang tid tager det. Det kan vi jo monitorere. Og så har vi en tankmåler. Det systemet er, det er, at der er en hovedtank, som ved hjælp af 2 brændstofpumper fylder over i supply tanksene, og de der supply tanks går op til hver sin motor. Vi flyver så lige pludselig, så får vi et fuel pump aft caution light, en gul lampe. Og det er, når vi flyver i helikopter, for at få fart på, så dykker man næsen ned. Og den der tank, der sidder en forward pump og en aft pump. Så den her aft pump, den har lige pludselig ikke noget brændstof at suge på, så den bliver tør. Og på det tidspunkt i den model, der skulle man slukke den, for ellers så fik den ingen køling. Den der. Så det er en naturlig proces, at du får det her lys på. Så vi får, og vi var unge og uerfarne på den her type, så vi hiver jo checklisten frem, og jeg sidder og flyver, og HCM sidder og læser op. Fuel pump aft switch off. Yes, confirm, yes, bum, af, on. Og så flyver vi videre. Og vi har stadigvæk de der 2 minutter i overskud. Den ligger mellem 1, 2 og 3 skifter, så vi er good to go. Så lige pludselig så får vi et fuel caution light. Og det får man på, når den begynder at bruge fra supply tanksen. Og det var mærkeligt. Der begynder vi, og nu er vi ude igen i det der, vi er trætte, så den processoren, den kører ikke. Vi kan godt alt det der kører på rutinen, men det her, hvor vi skal tænke os om, det bliver lidt svært. Og så jeg kigger ned på instrumenterne, og Christian kigger ned på instrumenterne, og den er begyndt at tage fra supply tanks, inden at den er tom. Det var da mærkeligt. Hvorfor gør den det? Den der pumpe, den kører jo stadigvæk. Og vi flyver tættere på, og så er der en procedure, der hedder, når den begynder på det her, så skal man, så tror jeg, at den siger 20 minutter, så skal der i hvert fald finde ud af et eller andet. Men problemet var, at vi havde stadigvæk fuel i hovedtanken, og det var et mysterium. Kommer tættere på, så kan vi se Skive. Da vi har 2 minutter for Skive, der får vi en red warning. Low fuel for motor 2. Og så skal du lande inden for 10 minutter. Altså vi kunne se basen, at vi havde 2 minutter. Vi får, så nu har vi jo fuel pump aft, vi har fuel caution light, og vi har en warning, low fuel warning. Og vi flyver ind, og så lander vi på platformen, som vi kan køre ind. Da vi så sætter den på platformen, så kommer der nummer 2 low fuel warning. Altså på motor 1 også. Og hvad hedder det, så står vi der klokken 3:30 om morgenen. 2 røde lyser, og vi forstår slet ikke, hvordan det kan lade sig gøre med brændstof på hovedtanken. Det vi kunne have gjort, det var jo, at næste gang, så flyver vi til Randers. Og så kunne vi beholde det for os selv. Eller vi kunne rapportere det. Det vi gør, det er, at Christian han tog et billede af instrumenterne og alarmerne og alt det der vi holder på platformen. Og så laver jeg det, der hedder en Flight Occurrence Report i vores system, Norsk Luftambulances rapporteringssystem, hvor vi beskriver alle omstændighederne. Og jeg tænker, okay, det var godt nok en dum beslutning, og nu bliver jeg nok kaldt til samtale, eller jeg bliver fyret eller noget. Det de gjorde, det var, da jeg sendte den der afsted om morgenen der, så kom der sådan en mail. 1000 tak for at rapportere. Vi har ikke uddannet jer godt nok. I Norge er de vant til at arbejde med lav fuel, fordi de har underhængende i fjeldene. Så de ligger sådan her og skifter med fuel for- og aftpump og ligger og switcher rundt med de der. Det var vi ikke vant til. De lavede et nyt e-learningsprogram, som alle kom igennem. Også i Norge, alle besætninger i Norge. Alle kom igennem et scenarie i simulatoren, de fik den samme opgave. Alle blev havlet igennem det der.
Og lige pludselig så var niveauet hævet på alle crews, og alle de danske crews, de var henne til mig og sige, det vidste vi heller ikke, det der. Det, der var sket, det var, at jeg havde flippet den forkerte switch. Jeg havde taget forward pump af. F aft, det står der F aft, men jeg havde sat forward af. Så det var en human error. Det var håndteringen. Alle blev mega meget klogere. Tak være mig! Så jeg kunne gå og være stolt af mig selv, og jeg havde lavet sådan en dum fejl, som egentlig hævede niveauet på cruise hele vejen rundt. Ham her, Dr. Spence Silver, han skulle opfinde noget superlim, og det gik ikke så godt. Og så lavede han noget, der ikke var så godt, og så var der nogen, der skulle lægge og sagde, det kan man bruge som bogmærker, for man kan tage det af på. Og det blev så til verdens dyreste notepapir. Yes. Ja. Historiske fejl. Over 900 kinesiske alkymister søger udødelighed, og så ved en fejl, så opfinder de krudtet. Håndtering af fejl. Får I lige hurtigt. Den sunde fejlkultur, som giver psykologisk tryghed. Nu skal I tænke elever her. Hvis de har friheden til at fejle, uden at blive sanktioneret, så øges kreativiteten og effektiviteten samtidig med ansvarsfølelse, stiger fokus, udvis situational awareness. Så når I har med jeres elever at gøre, jeg ved også, at I forventer, at de laver fejl, men skab det her trygge læringsrum til dem, hvor de netop er åbne for alt, hvad der kan ske. Den kender alle piloter. Maintain aircraft control, analyze situation, take proper action. Simpelt, men det virker, uanset hvilket emne du beskæftiger dig med. Og så en opfordring, og I får det på præsentationen også efterfølgende. Beløn, når folk kommer og fortæller. Det kan bare være en anerkendelse, det behøver ikke at være guldkarameller eller noget, men bare lyt. Og så debrief, som vi også har været inde på, og så del jeres viden. Det I kan gøre, det er, når I har fejl, ligesom vi gjorde, det er, når vi lander på skive, del det. Lad være at gemme det. Der er nogen, der har brug for at høre det. Og så, når der er nogen, der kommer og fortæller, det kan også være instruktør, at I som instruktør siger til eleverne, at jeg har lavet en fejl. Det har også en kæmpe effekt overfor, okay, han er også et menneske. Hvis han kan lave en fejl, så kan jeg også lave en fejl. Hvis han indrømmer en fejl, så kan jeg også indrømme, at jeg har lavet en fejl. Og igen, beløn, når der rapporteres fejl. Det var ordene. Og tusind tak for jeres fantastiske engagement. For det har I virkelig, og jeg er sikker på, at Dansk Svæveflyunion og jeres elever, og de er i rigtig, rigtig gode hænder. Det er min umiddelbare fornemmelse. Jeg er meget, meget imponeret, og god energi og gode holdninger. Tak.